Hej alle sammen. I dag spiller vi Fortnite. Jeg har lige gået ned på banen. Vi spiller blå versus rød. Crazy rød versus rød. Jeg har lige taget nogle loot af det. Fordi i dag skal vi finde ud af hacks i det her spil. Hvis I aldrig nogensinde har prøvet at hack, sådan snydhacking, så se her. Hvis du har en kraft, sådan en invisible kort, og du vil gerne beholde det, men du også gerne vil have instant reload, så tager du det, tager det væk, køber det andet, så kan du tage det på igen, og det virker stadig. En snydetrik, og det kan du gøre med alle kræfterne, bare du beholder det her invisible kort. Andet OP-trick, det er at have den her. Fordi, jeg kan ikke finde ud, nu skal vi lige finde en player, der er langt væk fra os. Jeg vil gerne over og sige noget til min teammate. Kom her, teammate. Ha! Kan vi, og hvis det var en vi kæmpede, tager de for det første 40 damage, plus man kan slå med den, så den ligger sådan her. Og vi har en shotgun. Så kunne man også bruge den. Og jeg har spillet Fortnite engang. Og hvad hedder det? Det her det er min... Jeg har ikke lavet så mange videoer endnu. Det er min anden video i hele mit liv. Og hvis I gerne vil se mere Fortnite, eller hvor jeg prøver at spille Fortnite med nogle af mine venner, så skal I bare like and subscribe til mig. Easy mode. Havde ikke set hvor, så danser jeg. Hvordan kunne de køre det? Har de headset eller hvad? Man kan ikke overleve uden headset. Hvis I ser, at jeg hele tiden går ind i det der escape noget her, så er det fordi, at jeg er i gang med nogle ting. Og se her, nu skal vi prøve den her ud. Ha! Nej, jeg missede. Lad os spise en banan. Og så, invisible card. Hop herover. Her. Find ud af, hvor han er. Hvor er han? Den er der. Ha! Jeg har ikke set mig. Nej, jeg fik ham med den her. Så er det. Jeg fik ham med den, hvis I så i siden. Jeg gjorde det. Flere bananer. Lige nu tager jeg bananer, fordi jeg kan hoppe højere med dem. Så hvis jeg gerne vil, prøv at se. Hoppe. Det er kun, hvis jeg løber. Lidt underligt. Nu er alt bedre væk, men se hvad vi har unlocket. Det nye rum. Lynet. Og lyn er et ny ting. Det tager jeg i så for min banan. Jeg gider ikke have banan. Jeg vil have lynet. Nej, jeg rammer mig selv. Nej, jeg er død. Stop. Hvorfor? Vi har... se, vi kan få gratis coins. 1000 coins. Prøv at tænke, hvor mange forskellige kræfter vi kan købe, og våben. Våben koster jo også. Det er vores plads her. Haja! Og det der sidste lyd, synes jeg jo måske er dårligt, fordi at det tager så lang tid. Men det gode er, for det første kan det smadre alt. Bare så højt er, så hvis jeg skyder der, og der er blevet hele vejen op, at der hvor jeg rammer, så flækker den det hele. Plus det skader meget, meget mere. Hvad laver han?
skide godt. De er svære at ramme. Ram! Ramme! Ramning! Ram! Ej, det gider jeg ikke mere. Building, building, building! Hvis I gerne vil lære, hvordan man bygger, så skal jeg nok lære jer et OP-trick en dag. Hvis I skal trykke på den like-knap og trykke på lige for klokke-ikonet, så skal jeg nok vise, hvordan man bygger godt på en lille snude. Han smadrer alt mit build! Det var mit teammate. Hvem er det? Hvad sker der? Kom her nu! Nej! Pokkers, jeg glemte at have auto-loading. Men nu har vi filmet lidt, og så holder vi op.